Ja. Jamen Thomas, så tror jeg, at både Peter og jeg, og dig ikke mindst, kan få en rolig weekend. Fordi nu har vi fået det hele op her og køre, og fået det på selvfølgelig også på Mannequin softwaren. Så det hele er sådan set koblet på nu. Og du kan lige starte med at kigge her. Der har vi nu heroppe flowet lige nu, som det er. Ikke? Og du har selvfølgelig også humidifieren her. Og måske kan du høre den i baggrunden. At den er jo her. Den der kender du, flowmeteret der, og selvfølgelig herover har vi så alt det andet jo, som står, og pumperne, som står og kører her. Så der er både heat på Mannequinen, så den varmer, og flow begge veje og det hele, og det passer med de kalibrerede værdier. Jeg har kalibreret den op med den der sådan manuelle lille ting vi har, og det ser meget rigtigt ud, eller det er rigtigt sådan set, i forhold til literne, i forhold til det vi stiller ind i systemet. Så have a nice weekend, og vi snakkes alle sammen, og hilsen herfra. Ja.